want to meet you. Me? What do you mean? The CEO of the organization is Sanish and he wants to shake your hand before he decides to give us the money. I have to think about it. This is our last chance. Otherwise, we'll have to close down. You owe the children that much. Oh. Välkommen. Jag heter Jörgen. Det er ham, der kørte mig hen. Han sagde, at han skulle giftes med din datter. Du är inte gift va? Nej. Men följ med imorgon på bröllopet. Nej, ellers Men nej. sluta nu. Det är ett stort bröllop. Inte ens jag känner hälften av de som kommer. Du kan ikke køre rundt med os alle sammen i dit syge cirkus. Sitter och tycker synd om dig själv. Så fortæl mig, hvad han vil. Han er da pissesikker med alt humanitært arbejde. Det er så langt ude, det du har gjort. Det ved du. Du skal ikke komme mit hjem og intimidere mig. Er det en af jeres små rimerspil? For hvis det er det, så vil jeg meget gerne have, det stopper nu. Jeg får det ud af det her. Ja, jag köper lite förlåtelse för mina synder. Jeg synes, der er alt for mange ting, der passer rigtig godt sammen her. Men så tænker jeg også, det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke, du har gjort mod mig.